Allerede fra morgenstunden begyndte de første folk at ankomme til Havhytten, hvor Ishøj Naturcenter igen i år havde inviteret til 3 dage med fødderne i vandkanten. Du har taget hele flokken med her? Ja. Perfekt. Sidste år var første gang, at tiltaget strakte sig over så lang en periode, og det havde ansporet arrangørerne til at gentage projektet. Det var jo en kæmpe succes sidste år, og der var rigtig mange børn og voksne, der syntes, det var dejligt at komme ned og prøve lidt forskellige vandaktiviteter. Normalt så tager de jo bare på strand hernede eller ned og grille, men her der har de også mulighed for at komme ud i kajak og snorkel, og de kan prøve at gå med net, og vi laver også lidt fisk. Så der er lidt forskelligt, men vi skulle åbne dem. Og Kasper, han vil gerne lige prøve at skære her. Lige netop tilberedning af fisk var et stort tilløbsstykke, da børnene selv fik lov til at deltage i madlavningen. Når man skal åbne den, så skal man faktisk starte med den numse. Jeg sidder lige der. Det hedder gattet. Og når man så gør det, nu viser jeg bare lige, at jeg skal nok lade være at gøre det. Så stikker man lige kniven ind, så kan man lige så forsigtigt skære op. Så skal vi bare skåret helt op til brystfinden. Flot. Mange de er sådan lidt nervøse til at starte med, og det er ulækkert, men når de så faktisk først får fingrene i det, og så klarer de det rigtig fint. Og der er stadig selvfølgelig også nogen, der slet ikke vil røre ved. Fint. Skal du tage det ud derinde i? Er der nogen andre, der kunne tænke jer på? Super. Helt ned i bund, hvor du ikke kan komme længere. Prøv at se en gang herovre på tegningen. Det, som Andreas er ved at tage ud nu, det er tarmene og milten. Det kan være helt. Skal jeg prøve en gang? Ja. Se her. Det er alle de der ben. Ja, det er nemlig benene, der lige driller lidt. Nu skyller vi den lige. Så er den knap så snasket. Holder du den åben? Ja. Fordi så hælder jeg lidt salt i. Og så er din opgave, du skal lige køre det lidt rundt ned i maven på den her, ikke? Så tvær det lidt ud, hvis man kan se det. Fint. Det er rigtig fint. Skal I tage den næste også? Ja. Men jeg synes faktisk, at hovedparten af dem vil gerne være med, og vil gerne være med til at putte salt på og lægge røven bagefter. Kan du ikke lige tage den ene anden her? Sådan der, den er tung. Vi skal lige have den hen til bordet. Det er røgeovnen, det her. Den, vi skal ryge fisken i. Det er altså det, vi skal have ned i bunden. Og når salten bliver varmet op, så ryger den, og så bliver fisken røget. Kommer til at smage rigtig godt. Kan I ikke lige tage en håndfuld hver, og så lige sprede hernede i? Og det gør jo også, at de så faktisk gerne vil smage det bagefter. Så det er en god måde at introducere fisk for børnene og få dem til at spise det. Så skal den bare stå der i 20 minutter. Så er der røget makrel. Men inden de tilberedte makrelfisk skulle nydes, fik de en tur på grillen. Alt imens fik børnene en mulighed for at boldre sig i det dejlige sommervarme vand, hvor havbunden fik en grundig gennemgang. Derudover var der mulighed for at snorkle, at få en tur i en af naturcentrets kajakker. Men blandt børnene var der en klar favorit blandt de mange aktiviteter. Ej, men det er altså net og vaders. Det er altid et hit. Der var noget over det der med at gå på jagt og se, hvor meget man kan fange, og hvor mange forskellige ting man kan fange. Og så det er bare det, der trækker hver gang. Det er altid en sikker vinder. Mens børnene plaskede rundt og gik på opdagelse på det lave vand, tog en af arrangørerne ud til den opsatte ruse for at tjekke, om nettet havde kastet en fangst af sig. Sikke en fangst. Ja. Det er flot, ikke? Og herefter var det tid til at vende tilbage til madområdet. Sådan der. Så er der altså røget makrel. Sådan der. Den sætter vi her. Ser godt ud, ikke? Det smager altså super godt, kan jeg godt lige fortælle. Er der nogen, der tør være den første til at smage? Nej. Prøv du et af dem, der er kølet i dag her. Selvom første mand ved fadet måske ikke faldt på halen over smagen, så var der generelt tilfredshed hele vejen rundt. Men er det dejligt? Ja. Og de 4 fisk fandt der også hurtigt maver at ligge i. Blandt de fremmødte børn var der også stor tilfredshed med hele dagens arrangement. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Fordi jeg har fanget en vandmand og så 2 små fisk. Bitte fisk. Hvad er det sjoveste? Ja, det er, jeg synes, det er sjovt, både man kan fiske, og jeg synes også, det er sjovt, at det der, hvor man kan få lov til at skære makraller og smage på det alt muligt. Smagte det godt? Ja, det gjorde det. Som afslutning på dagen fik børnene også lov til at deltage i tilberedning af en frisk fanget pikvar.
Den skal vi også spise, men lige nu, prøv at mærke på den. Den er helt kold. Den er helt kold, og til den har slet ikke, den er slet ikke lavet færdig nu. Men det, I skal hjælpe mig med nu, det er, at I skal finde det sted på fisken, der er blødt. Så I må lige prøve at mærke, hvor der er allermest blødt. Her. Hvor føles det, som om der ikke er kød nedunder? Du har fundet noget der, Mathias. Se, det er nemlig her, der er blødt. Ja. Og det er fordi, herinde, der ligger maven. Så det skal vi have ud. Så vi gør sådan, så vi skærer hovedet af her. Så kan vi nemlig hive alt indvoldene ud. Den er prøv at se her. Prøv lige at se. Så kommer det hele ud. Hvor er hjertet? Jamen hjertet, det sidder heroppe i toppen. Prøv at se her. Det var herinde, alle indvoldene de lå. Nu er der tom. Og alt det andet her, det er fiskekød. Det er det, vi skal spise. Men først skal vi altså lige skylle den. Der er nogen, der lige kan fortælle mig, hvad er nede i den her skål, der er persille. Det der. Ja, det er det grønne, der er persille, ikke? Nu tager vi lige lidt persille. Nej, det er altså noget nede på fisken. Vi kan bare se, så putter vi noget ned her i revnerne. Sådan her. Ja. Kan du klemme, se, så skal du bare lige drysse sådan her ud. Kan du gerne klemme på den der? Ja, du må også gerne lige mase lidt citron ud her, Mathis. Ja, ja. Ja, tag I bare så lige. Sådan her. Jeg kan bare se ind i. Så putter vi lige lidt salt på her også. Så er den faktisk ved at være der. Og ved I hvad? Sandet nu, jeg lige har pakket den færdig ind, så skal den hen på bålet. Så må vi have den over på bålet. Sådan der. Så skal den bare lige ligge der. Og efter en halv times tid på grillen, hvor de unge mennesker nok en gang får trak til vandkanten, var det tid til at nyde endnu en bid. Så tror jeg, der er ved at være, så man kan smage en lille smagsprøve. Så prøv at tage et stykkerne herover, fordi de køler lidt af. Det var tænder. Det var tænder. Nej, det er ikke tænder. Er det godt? Det var tænder. Det smager meget godt. Spisningen var et af de sidste punkter på dagsplanen. Men selvom det var slut på dagen i vandkanten, så er det ikke slut med dejlige fritidstilbud fra Ishøj Naturcenter. Tværtimod, så begynder vi nu igen på at have en masse offentlige arrangementer. Så har vi en krabbedag den 17. august, hvor vi også er hernede, hvor vi går på krabbejagt. Ser om vi kan få nogle krabber på krogen og laver krabbesuppe og krabbeleje og sådan noget. Og så har vi den 7. september, også hernede ved Havhytten, der har vi alt godt fra Strandparken, hvor vi skal se på, hvad kan man faktisk spise hernede. Det er der, alle bærene begynder at være modne, så vi skal se på, hvad man kan lave med tingene herfra, og også lidt ude fra vandet. Og så har vi i Skovhytten den 14. september, der er det jo Naturens Dag, som er sådan et landsdækkende arrangement. Og der er vi i Skovhytten med en masse frivillige foreninger, og årets tema det er at finde vej i naturen. Så der skal vi på GPS-løb, og vi skal ud prøve orienteringsløb, og så skal vi også se, om vi kan lave Ishøjs største stærekollektiv. Så det bliver også rigtig sjovt, og ellers så kommer der flere ture hen i oktober, og også nogle flere fisketure og sådan. Så der er masser at tage fat på.